Hey far, hey far. Nu skal I se, jeg havde lyst til at tage lidt morgenbrød med i dag. Jeg har taget lidt brød med, nu skal I se, bare sådan. Velbekomme. Hey, hvad sker der på, venner? Vi skal altså lave en læseprøve, så skal I få lov til det. Jesper, hvorfor skal vi altid lave de her lorteprøver for altid 02? Shut the fuck up. Nobody even wants you. Hold nu kæft, Lille, fortsætter større end din hjerne. Så er du altid blende, Andreas. Hold nu kæft. Bla bla bla, og de snakker til mig. Interview på interview, jeg killer mig. Kan vi ikke stoppe med at skændes? Hvorfor kan vi ikke bare alle sammen være gode venner? You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. Hvor skal du hen? Jamen, jeg spørger lige. See you later, alligator. Bye bye bye, butterfly. Har vi læst på? Ja. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Om nu lidt bajs, jeg fik 7. Ej, jeg fik en fejl. Ej, what the fuck? Det melder sammen, det sammen, der vil holde. Ja, jeg må være bedre end det melder sammen, det sammen, men alle tænker I like them big, I like them chunky, I like them big, I like them plumpy, I like them round. Jeg vil bare have billig bajer, for jeg vil ikke bruge penge, når jeg sejler. Nej, vi sådan er i mig og mine venner. Og jeg kunne godt tænke mig nogle billige bajer. Så var der jo lige parken i går. Ja. 1 hour later. Hvad fanden er det? Jeg kigger på, Jonas. Luk mig. Har du nogle gode nogen? Hvad er din yndlings? Ja, det så er der Electros. Klasse. Hej Nini, så skal I simpelthen bare have verdens bedste fag i dag. Boom! 2 + 2 is 4, -1, that's 3, quick maths. Everyday man's on the block, smoke trees. Og vi skal selvfølgelig have matematik. Det ved vi godt. Vi skal have eksamenstræning, ligninger, brøker og algebra. Og I kan jo lige se her, det er jo også inspiration til eksamen, men jeg starter lige med at rydde op. Så, Adam. Ja, Elisa, hun er også. Amalie er her. Andreas er her. Bertram er her. Ebo er her. Emal. I think you better call Ghostbusters! Who you gonna call? Hov, jeg har simpelthen lige fået en besked om, at jeg skal til møde, men sådan er det. Så Ingrid, du får bare lige den røde pen her, og du kan overtage undervisningen. Så vi ses senere. Bare have noget fritime. Så giv mig Danmark tilbage, ligesom i de gamle dage. Giv mig frisindet igen, der lurer under byens tag. Giv mig København igen, min farverige gamle. Det var jo mega nemt. Jeg fik 12. Det er så svært at være så god. Det er så svært. Ej, jeg fik fucking 4. Shit, det brænder over i hjørnet, mand. Hvis
godt, at der ligger et kæmpemæssigt sort hul midt inde i Mælkevejen. Er det ikke bare spændende? Nej. Velda, hvad fik du egentlig til det? Hvad? Har vi haft en læseprøve? Ej, jeg er slet ikke glad. Hvorfor noget? Hvad skal du egentlig efter skole, Adam? Jeg skal på arbejde. Du arbejder hele tiden! Money, money, money. Must be funny in the rich man's world. Du er sammen efter skole? Nej, jeg skal på træning. Tak for i dag. 12 seconds later.